alle sammen. Karamel. Jeg hedder Karoline. Og jeg hedder Victoria. Nej, vi har lavet Fakta i Fakta, fordi der arbejder vi begge to. Kollegaer. Det er ikke det, vi kender hinanden fra. Nej. Men ja, vi var i Fakta alligevel. Og så købte vi noget, ikke? Og vi købte sådan noget her. Og så købte vi sådan noget her sjovt noget. Det er, De koster faktisk 8 kroner. 8 kroner i Fakta, det reklamerer lige. Og så købte vi sådan noget her magiske sugerør. Så købte vi sådan noget magisk sugeting. Ja, så faktisk så har vi købt to til milkshake, og vi har købt sådan en pakke med 5 sugerør. Det hedder Quick Milk Magic Shipper. Ja, og så... nej. Jo, stik. Men vi vil så prøve at sådan putte dem i de her milkshakes og prøve at smage, hvordan det smager. Fordi det sådan, når man suger i sugerøret, så smager det af karamel. Okay, så ja, nu prøver vi. My milkshake brings all the boys to the yard, and they're like, it's better than yours. Damn right, it's better than yours. I could teach you. Jeg lavede lige sådan noget flot. Ej, hvor ser det grimt ud. Jeg lavede lige sådan noget flot. Ej, hvor ser det grimt ud. I say I'm too late. Got nothing in my brain. That's what people say. That's what people say. I go on too many dates. Ja, så... Okay, så åbner vi lige vores milkshakes her. Vi åbner den, vi lukker den ikke. Hold kæft. Okay, så har vi så puttet det her magiske sugerør ned i milkshaken. Det bliver meget mærkeligt. Okay, skal du ikke? Jeg kan ikke komme op. Jeg kan ikke komme op. Jeg kan ikke komme op. Nej, hvor smager det godt. Ej. Det smager virkelig, virkelig godt, det her. Nu vil vi så, nu har vi lige prøvet at lave det med de her milkshakes her. Det smager virkelig, virkelig, virkelig. Så nu vil vi lave det med mælk. Okay, så det her det er mælk med magiske sugerør, karamelsugerør. Det er meget sødt. Jeg skal lige sige, at de her de kan også købes i Fakta. For en 10'er pakke. Spændende. Jeg drikker. Fakta, køb dem her, fordi de er fantastiske, og de smager karamel. Man kan også bruge dem som instrumenter.